I denne video vil jeg gennemgå indholdet af startpakken, de forskellige dele og hvordan man samler og vedligeholder Ego C. Startpakken kommer i sådan en æske her. Hvis vi åbner den op, så er det første vi får øje på, er to komplette samlede Ego C. Batterierne her er på 650 mAh. Under indlægget her vil du kunne finde en brugermanual, en USB-lader og en vægadapter, 5 ekstra tanke og en pose med 3 ekstra atomizere. Lad os se lidt nærmere på de individuelle dele og hvordan vi samler den. Her har vi batteriet, og bemærk at batteriet allerede er lidt opladt, når du modtager det i startpakken. Ved første opladning, så lader det sidde i opladeren i mellem 6-8 timer. Ved efterfølgende opladninger kan du nøjes med at lade det sidde i mellem 4-6 timer. Her har vi atomizeren, konen og mundstykket. For at samle den, så tag batteriet og atomizeren og sæt atomizeren fast her i toppen. Tag herefter konen og kom den brede ind ned over atomizeren og drej den fast. Til sidst tager vi mundstykket og presser ned i konen. Når du skal fylde tanken herop med væske, så skal du starte med at fjerne selve låget. Tag herefter din flaske og fyld væske ned i tanken, indtil du er ca. 3-4 mm fra kanten. Herefter så skal du blot sætte låget på igen. Når du sætter tanken ned i konen, så vil du kunne risikere, at der samler sig nogle luftbobler hernede omkring spejken. For at fjerne disse, kan du forsøge at banke her på siden af konen. Du kan hælde e-cigaretten på hovedet og tilbage igen. Eller du kan forsøge at dreje selve mundstykket en omgang eller to. Batteriet her kommer med en indbygget funktion, der gør, at du kan låse det. For at låse batteriet, så klik blot 5 gange hurtigt efter hinanden på knappen. Knappen blinker for at indikere, at batteriet nu er låst. For at låse det op, så gentag blot processen og klik 5 gange hurtigt efter hinanden på knappen. Batteriet kommer også med en anden indbygget funktion, en såkaldt cut-off. Den gør til, at hvis du holder fingeren på knappen i 10 sekunder eller længere, begynder knappen at blinke, og batteriet slår fra. Når det sker, så slip blot fingeren fra knappen, vent et øjeblik, og så kan du dampe videre.